Jeg var blevet enormt glad for invitationen til Erotik Revisit, fordi et eller andet sted, så havde det jo det der tema der, som man kun kan blive sådan lidt, ja, det var da fedt, ikke? Altså, nå, skal vi til det, ikke? Altså, det er der noget, der sådan er altid er sådan lidt befriende, eller sådan, det er en dejlig ting. Det har selvfølgelig altid været et vanskeligt spørgsmål at arbejde med erotik, og vi har også været i sådan forskellige positioner, men der har altid været en eller anden samtale. Men det, som vi selvfølgelig har, jeg i hvert fald har oplevet, det er jo, at der ikke er så meget sprog til at snakke om erotik. Og den eneste måde, jeg egentlig synes, det er muligt for mig at tale om erotik, det er jo som igennem den måde, at det bliver undertrykt på. Det er sådan et cheesy område. Jeg tror, erotisk er ikke et ord, jeg bruger særlig meget. Og jeg tror, hvis det er, så er det relativt privat, og i virkeligheden noget, jeg holder ret tæt på kroppen. Der er masser af andre dele af mit privatliv, jeg udstiller rigtig meget i min kunstneriske praksis, men som regel er det erotiske ikke en del af det. Man vil i hvert fald uden tvivl komme til at føle sig udsat. Der er et eller andet, i hvert fald for mig. Altså hvis man står på alle fire, og folk står og kigger en op bag i, det er i hvert fald for mig personligt ret ydmygt og sårbart. En overgivelse. Så man kan sige, for mig handler egentlig ordet erotik, så kommer jeg egentlig også til at tænke på overgivelse. Altså det første jeg tænkte mig faktisk, at det skal være rødt. Det var bare ikke, det var bare helt klar over. Jeg har lavet et værk, der hedder Holes, som der er et hul, der penetrerer en af overgadens væg. Når man kravler op, det er nemlig sådan, at det også er en passage eller en tunnel, så man kan kravle igennem. Når man kravler op i hullet, så svarer det til, at når man står som beskuer, så er den, der kravler ind i hullet, så har man øjenkontakt med den, der kravler ind i hullets bagdel. Når man kommer et stykke ind i hullet, så viser sig faktisk, at der er en rist nede i hullet. Der er også et hul. Man kan ikke fornemme, hvad der er nede i hullet. Det er sådan lidt uklart, men man kan se, at der er noget lys dernede, og man kan ligesom få en forhåbentlig sådan en ubehagelig følelse af, at der måske sker et eller andet dernede, som er knap så rart. Det vigtigste ved det her projekt, det er, at det er samarbejde. Og det var jo også den måde, jeg blev inviteret på til at invitere nogle af mine venner, eller nogle af mine kolleger, og så inviterede Tine Tværgaard og inviterede Emma Hedic, som ikke er her i dag, fordi hun bor i New York. Og det skyldes jo, at vi både med Tine og med Emma har haft mange diskussioner om køn og seksualitet over årene. Og det her var så muligheden for egentlig at prøve på at lave et værk ud fra de diskussioner. Det er et samarbejdsprojekt med mig, som er billedkunstner, Claus Mulbjerg, der er tryllekunstner, og Thomas Skovgaard, der er arkitekt. Og i stedet for at lave hver vores projekter, så har vi ligesom lavet et samlet videoprojekt, hvor vi på en måde prøver at gøre noget erotisk, uden at være alt for direkte omkring det. Jeg synes, det var virkelig svært. Så vi tog ligesom et par skridt tilbage og sagde, okay, hvad fanden er det her erotiske? Hvordan kan vi sige noget om det, uden at det bliver cheesy, uden at vi falder i sådan nogle kønsklichéer, uden at vi falder i alle det her havreklichéer? Så bliver vi ligesom nødt til at gå tilbage og kigge på noget kunsthistorie, som ingen af os egentlig er specielt normalt vant ved at gøre. Og så vi gik tilbage til KB og den her verdensoprindelse billede, der er gemt bag et lille tæppe, så kan det vises og skjules, når der er besøgende. Den røde var måske sådan lidt for, det endte i hvert fald med, at det blev den her sådan lidt pink-agtige, lyserøde farve, som værket kom til at gå på. Men før det havde der jo været alle mulige sådan, hvad skal man lave, og hvad skal det være, og hvorfor har de inviteret mig, og jeg tænkte, jamen, altså, jeg har jo mine
min kunstneriske agenda, så det bliver jo inden for min. Man kan jo ikke lige pludselig begynde at male noget helt andet, fordi det er jo tik, så det skal jo være i mit sprog, ikke? Så det her, den her ligesom, tilstand, lige før man kan se noget, hvor man ligesom kan ane, og nogen har sagt til en, der er noget virkelig frækt bag tæppet, det er der, vi gerne vil hen. Så på samme måde, så det vi snakker om, det var, der er noget, der ligner tryllekunst i erotik, at tryllekunstneren, han viser, han skjuler, han lader som om noget foregår bag tæppet, som vi ikke kan se, og så alligevel, så sker der noget. Og det er meget den der forestilling om det, der foregår. Forestillingen om, at der sker noget magisk. Selve udstillingen, det bliver jo sådan en installation, det bliver sådan en form for teaterinstallation, så det, vi distancerer os lidt til spørgsmålet, vi har lavet et manuskript. Og så har vi jo lavet sådan en boks, som jo er sådan lidt en blanding af sådan en black box, som man kender fra teateret, men så er der også ligesom sådan en forhindringsbane, hvor man skal ind i den. Og det har lidt været sådan en tanke om at referere til alle de måder, som der i film og i litteratur er blevet, altså hvordan underbevidstheden eller driftverdenen er blevet beskrevet. Det er jo altid noget, der måske drejer sig om en eller anden passage eller en eller anden korridor. Man skal være lidt adræt for at bestige værket. Og ved at bestige værket, det gør man ved, at jeg har sat sådan nogle handicap-håndtag, sådan nogle, man har brugt i særdeleshed i 80'erne. Sådan hjælp til og fra toilettet. De er så sat som sådan en lille stige op, som der så, i hvert fald for mig, jeg kommer også til at tænke på ubåd. Så jeg både sådan tænker sådan en ubåd, man kravler ind i noget uvist, ubehageligt ned i dybet, men også den sådan helt super praktiske funktion, hjælpemiddel. Selve manuskriptet er udviklet på nogle forskellige, vi har haft tre samtaler, og så har vi lavet tekst ud af det, og så har vi bearbejdet den tekst. Og så har vi lavet det til én stemme. Så i den tekst, eller i det lydværk, der er der en hel masse forskellige stemmer, både forskellige sider af os selv, og også vores forskellige positioner, men som så er blevet til én stemme. Altså det, den måde, jeg arbejder på, altså selve mit strøg, jo også har en vis form for kropslighed i sig. Jeg kalder det ikke erotik, jeg kalder det, det er kroppens bevægelser, der gør det, og jeg, når jeg tager mit strøg, så er det jo ud fra et princip om, at jeg prøver på at gøre det så præcist og lige og perfekt, som jeg kan, men der vil altid komme lidt sådan slinger i valsen, og der vil altid komme nogle uforudsete ting, ikke? Og nogle meget, meget små nuancer i det. Måske en lang kurve, eller måske nogle små fejl og sådan noget der, ikke? Og det er jo alt sammen det, der jeg synes, der er med til at, ligesom at give mit værk, ikke? Det, vi så også har været lidt optaget af, det er, du har den titel der med As Easy As Drinking A Glass Of Water, som jo er sådan en eller anden utopisk forestilling om, hvad det burde være at have et sexliv, eller sådan en... Ja, det er sådan et altså en utopi, eller ligesom opstod af den russiske revolution i 1917. Det her motto, eller kunst skulle, det kan godt være, at kunst skal være enkelt, men seksualitet og sex skulle være så enkelt som at drikke et glas vand. Så det skulle være en igen også en naturlig frigjort relation imellem mennesker. Og det er jo så spørgsmålet, om den utopi er lykkedes. Altså, soccer trick er en bestemt et trylleudtryk. Det er som tryllekunstnere, soccer trick er et udtryk, som tryllekunstnere bruger for at forklare et trick, hvor man tror, man har regnet den ud. Man ser hånden skifte, man ser kuglens bevægelse fra den ene hånd til den anden, og tænker, han gemmer kuglen herover, men alligevel så afsløres det, at begge hænder er tomme. Så soccer tricket handler om det her øjeblik, hvor man tror, man har regnet den ud, men man faktisk ikke har regnet det ud. Jeg synes, det er meget, der er meget stor forskel på det erotiske og på det seksuelle. Jeg tror også, det er lidt derfor, jeg gik væk fra den røde, fordi den bliver næsten alt for lige til, eller for, ja, selvfølgelig, ikke? Altså, hvor den her lyserøde, den er sådan set lidt mere forfinet, eller sådan, måske også lidt ulækker, altså. Værket har sådan en ret tavlig æstetik,
Ja, det lyder lidt som testikel, det er ikke meningen. Jeg prøver at sige det igen. Og det er det, som på en måde minder om det erotiske, ligesom, at det, som er, når det bliver for afsløret, når vi ser, hvad der foregår, så bliver det på en måde uinteressant, synes jeg. Så bliver det til porno. Så bliver det alt for meget eksplicit. Og hvis der slet ingen forestilling er om noget erotisk, så er det også kedeligt. Så det er det her, det er, hvor spændingen på en måde er, at det erotiske er mellem det, vi kan se, og det, vi forestiller os. Det er faktisk helt utroligt, hvad man kan forme. Altså sådan en lille, altså strøget kan faktisk blive enormt crisp, synes jeg er det bedste ord. Altså selve malingen kan lave sådan en lille bjerg op, som kan blive sådan helt skarpt, når det tørrer ind. Og så med sådan en lille klat på. Altså det synes jeg egentlig er meget fedt. Værket har en lidt tavlig udseende, når man lige sådan ser på det. Det er sådan meget billige materialer. For mig er ordet erotik, så kommer jeg meget til at tænke på noget lidt billigt. Jeg kommer ikke til at tænke på dyre designer ting. Jeg kommer til at tænke på noget helt lavpraktisk, dyrisk. Noget, der er nemt at tørre af. Og det er lamineret. Spånplader, de er rigtig nemme at tørre af. Praktiske og billige. Seksualitet er jo også et vidt begreb. Det er jo ikke bare erotik. Erotik er jo sådan en, hvad skal man sige, en borgerlig beskrivelse af seksualitet. Altså erotik er jo sådan en, hvad skal man sige, lidt parfumeret begreb, som på mange måder hører til i sådan en borgerlig familie, hvor man har et soveværelse, hvor der står en seng, og så har mor og far erotik derinde. Det er sådan min forståelse af ordet erotik, det er sådan lidt vampet, poleret overflade, og så er det sådan lidt uldent nedenunder. Råt og dyrisk. Altså, der er jo ingen opskrifter på erotik. Det er jo ikke noget, vi kan sådan formulere, hvad er det så. Det er jo noget meget, meget diffust noget, ikke? Som er så skjult, og så også forskelligt fra person til person, men det er der bare. Og det tror jeg så på, at det er også noget af det, der er i mit strøg. Mit erotik begreb, det er meget, meget bredt. Og et af de billeder, jeg får, det er en video af en af mine kollegaer og venner, der har lavet, Nina Poulsen, har lavet sådan en video, hvor hun laver sauerkraut, hvor hun står og med sine hænder i det her sauerkraut, og det er sådan det billede af de der hænder. Det er meget sådan det, der er erotik for mig, blandt andet. Altså det, jeg ser det som erotik værende overalt. På mange måder så har jeg også fornemmelsen af, at jeg ikke engang selv kan sætte ord på, hvad det erotiske er. Men derfor også, at den måde, jeg kan beskæftige mig med det på, er ikke at kigge direkte på kønnet. Ikke at vise en tissemand eller en tissekone, men at hænderne og de der sådan nogle anelser af noget erotisk, noget, der ligner to ben, der spredes. Nå nej, det er en hånd. Det er der, jeg på en måde allerbedst kan genkende noget med det erotiske. Men vi har i hvert fald prøvet på at tage udgangspunkt lidt i vores egne erfaringer. Ja. Og så kan man sige også igen det her forsøg på at udvikle et sprog, hvor man kan snakke om erotik, fordi eller seksualitet, fordi det er også blevet, de sidste mange år, det er også blevet individualiseret på en måde. Det er ligesom, du har din indre seksualitet, det er blevet sådan taget ud af de sociale forbindelser, man har i samfundet. Og når man ligesom kigger på det, så kan man jo se, at seksualitet er en del af alle forbindelser i samfundet. Samarbejdet har på den måde været den måde, jeg kunne gøre det på, og approache emnet overhovedet. Ellers så tror jeg slet, altså jeg kunne ikke have lavet noget om erotik på egen hånd, det tror jeg. Vi kan jo se på naturen, det er vel der, hvor skal bilen flyve hen, ikke? Det er der, hvor farven er mest helt crisp og sprød, og kom her, ikke?